en interesse i at demonstrere lige nu, men det betyder ikke, at de vil være siamesiske tvillinger i international politik overhovedet ikke. Overhovedet kan. Vi har så mange andre konflikter i den her verden, der trænger til at blive løst og kræver russisk medvirken, at vi er nødt til at holde alle kanalerne åbne i forhold til dem. Og så må det jo være op til USA og NATO at sørge for den anden del af balancen som muligt.